destino. Ski, ski. Emil! Er det mig? Eller du skal kræfte mig ikke tage alle mit loot, din pik. Eller? Ellers... Er du stiv? Jeg har en... Og jeg er ikke så god, fordi jeg har ikke spillet i problemet. Ja, altså... Nej, jeg har ikke spillet i flere måneder. Altså, jeg har ikke spillet i 3 år. Jeg magter faktisk. Jeg har ikke... Klunke, jeg har et mine til dig. Jamen, jeg har en bæk herovre. Ja, men så pop det mine først, altså. Jamen, det gør... Jeg popper jo heller ikke bækken på det. Åh, der er en tag, der er en tag, der er en tag. Der er en kiste, der er en kiste. Fuck dig. Otter minus. Lol. Jeg har brug for en pump nu. Ej, jeg er fuld shield. Ikke nu, Klunke. Nej, ikke nu. Klunke. Åh, en dejlig. Ej, jeg skal ikke have 2 SMP. Jeg har ikke flere. Fuck, der er en her! Fuck, der var en her! Dude, slap nu af. Du behøver ikke give mig noget. Ej, mig, I'm coming for you. Jeg ramte jer. Gør jeg. Jeg ramte. Åh, oh, for helvede! Jeg blev ramt! Fuck! Jeg blev rocket! Hjælp! Fuck, hjælp! Fuck, hjælp! Jeg er ikke noget match, Fik ham! Nej, vent! Nej, jeg har ikke nogen shotgun sku, please! Jeg sunker. Please. Åh, hallo, fuck mig, man! Ah, okay, det er fint. Okay, tak, så. Okay, du tager mig. Dreng, let's fuck go! Jeg har noget! Jeg har noget, dreng, kom her! AP, nej! Alexander, nej! Åh, tak, dreng. Dreng, vi er så godt tidligt. Fuck, hallo, dreng, vi burde være squattet. Ja, det er vores squad team. Er vi enige eller hvad? Ah. Ja, okay, vi mangler ikke gulle. Gulle. Vi skulle ikke være 5 i et squad. Ja. Oh. Spiller han egentlig ikke på iPad? Jo. Nice. Blev han ikke bortvist fra skolen? Fra jeg har RPG. Det er mega synd for ham. Fra jeg har RPG. Nej, er der nogen, der har launchpad, så kan jeg lave det der trick der. Med bouncepadden også. Ja. Nej, jeg har også 3 bounce. Sunke, har du launchpad? Nej, desværre. Ej, Sunke, må jeg ikke lige få pumpen? Jeg er bedre end dig, Sunke. Ej. Lige, Sunke. Ej, du Sunke sygt. Jeg elsker... Hallo, Sunke, du har ikke... Hallo, Sunke, du har ikke spillet... Jeg har ikke kill med. Sunke, du er ikke så god mere. Fordi du ikke... Jo, jeg er. Jeg har fået... Ej, hallo, ham der ikke også? Han havde fucking meget shield, og så rammer jeg ham headshot med en fucking tag. Altså, hvad er chancen egentlig? Skal jeg lige tage den? Jeg holder på minis. Du kan holde på bandage, AP. AP.
Der er noget herhen. Jeg fucking bare halvdem. Jeg var fucking herhen for. Altså. Farmer med... Eller farm match. Okay, der er nogen, der kaster det der på mig. Batman. Slings. Okay, jeg har også... Okay, de var her lige før, de var gået, dreng. Bare væk. Okay, jeg kommer. Jeg har også de der klinger. Er nogen der rockets? Ja, jeg tror jeg har... Nej, det har jeg ikke alligevel. Er det der rockets? Rocket! Min! Fucking... Mine! Rocket! Mine! Altså, streamer du egentlig stadig, er det ikke? Dreng i zonen. Nej, okay, det er faktisk ret lige meget på en måde. Okay, dreng. Er der nogen, der kan holde på den her? Jeg vil gerne. Jeg har bowl, dreng. Jeg vil gerne have dem, for jeg har også fem allerede af dem. Må jeg få med kittet? Ja, det ligger bare ud for zonen. Godt til det her. Jamen, der er flere dage til her. Bare rulle, det tager jeg. Bare lige have det. AP, kom over. Dreng zonen. Ej, jeg er fucking... Nej, fuck, what? Dreng, modsat. Bare helt nu. Eller så... Vil I ikke hjælpe? AP, hjælpe. Så jeg fucking godt loot. En ram. Fuck, man. I er ret gode. Nej, prøv at se, du kan komme her nu. Bare kom her nu. De er lidt langt væk, så vi kan godt nok komme her nu. Nej, jeg streamer også. 3, 2, 1, nu. Okay. Hvad så allesammen, og velkommen til den her video i dag. Der har vi Emil og AP med! AP væk. Og jeg er lige død, desværre. Det er noget, I ikke kan se. Det var et ret dårligt klip. Jeg prøver lige at se, om jeg kunne få et stream, og så sniper de mig lige headshot. Så det er ret noget. Ring bare løb. Jeg fucking også er op nu. Der er en, der ser mig. What? Fucking hacker! Abbe, jeg kan gøre noget. Gør det bare helt lille. Og så går vi bare direkte ind. Så skal jeg bytte noget ud med det. AP, jeg ser din livestream, okay? Der er noget. Der er en, der skriver. Hallo, I fucking bare væk. Jeg kan ikke op til det der træ der. Nej, vi går over til i den der by der. Mamma, man, du ser mine videoer, nana. Ja. De er så overpå til at snipe. Ja, det er lige mig, der har skrevet kom sådan en stempe. Husk lige at komme op på skærmen. Okay, hvem er den anden, der ser mig? Skriv lige ned i kommentaren, fordi jeg synes, jeg lige vide. Er det Marco, fordi han plejer nogle gange at se mine videoer? De er så overpå til at snipe dem der. Jeg tror ikke, du kan få dem. De er overpå. Bots. Okay, bots. Jamen, der bare fucking nakker mig for sindssygt. Han
altså den der by, jeg gør godt ned, men så fucking kommer de på boller. Boller til dig. Det er det, nej, støj. Hvor er det fucking klart til dig. Hallo Sunke, kan du huske det der vi søde på 3 ekstra inde på Google? Det var så lækkert til det. Det var bare lidt. Elsker det. Sunke, nu stopper du edder op i den larm, så hvis jeg fucking får spat af. Altså, jeg siger ingenting. Er det ikke det der chips du spiser? Jeg spiser ikke chips eller noget som helst. Åh, hvor er det irriterende, du larmer. Er det, du kan bare vinde søg. Håber du vinder FA. For FA søg. Hvad kan det allerede hælde ind på dig? Hvad med pigen? FA sidliner. Sidliner. De der. Pas på, at de ikke rammer headshot. Hop. Så er det bare one. Hop, hop, indtil du ikke kan trække vejret. Pat ud, slik op i den her. Hele byen ved allerede, hvem det er. Damerne kommer ind, så snart jeg træder ind for dive. For dive. Pat! Hvor mange er der lige, der ser min video? Der er allerede 3, der ser den. Hey, pick den derinde i det der hus. Hey, pick den. Okay, yeah. Ugh. Var det en ny one? Ja. Igen. Ved så, Andreas. Mener, hvad så? Hej. Ja. I vinder. Hvad mener du med I vinder? Står jeg. Altså jeg forstår. Altså jeg ved godt du som. Ja. At vi vinder ikke som I vinder. Jeg ved ikke hvad du som. Jeg mener som helt. Var nogen der popper? Hey bevare. Vil du ikke gå derop og fight? Men Abel, så træder du på den, og så skal du skyde de der. Og det er kun én gang, så skal du skyde sig. Og du slår. Det er så hold op, hold op. Abel, hvis du vinder den der, så er jeg fandme stolt af dig. Nej, så er jeg ikke stolt af dig. Så er jeg ikke stolt. Hvis du vinder, så er jeg stolt. Men hvis du ikke vinder, så er jeg ikke stolt. Rocket launcher F. After you. Tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan man siger det efter you. After you. Sådan en bitch. Ej, der er ikke så min kommunikator. Ham der, det var ham, du snakkede på mig. Ham der. Små bøsser, mand. Okay. Fuck, de har godt nu. Fucking. Ja, der. Sen. Den dør. Ja.
dunke? Det har du stadig lige på 3x igen. Nej, hold nu kæft med det. Men hvis du går ind på, der søger på 3x'er, og så... Nej, hold nu kæft, søs. Lad være. Emil, du skal ikke få andre til det. Okay, AP. Gør det. AP, det gør det. AP, hvis du går ind på og trykker på 3x'er, og går ind på billeder, så... Fuck, det er dit problem. Kommer der noget V, så tager jeg frem. Der kommer ikke nogen slam frem, bare rolig. Jeg kommer bare sukke frem. Og så skal du holde din kæft. Nej, der er ikke lukket. Det skal jeg sgu da ikke lukket. Nej, alt går bare derind. Nej, min tipper går på. Vi timer bare alt som ud. Okay, hvad team er I så? Ja, jeg Kim også fik, eller... Vi skifter på... Fuck, jeg skal på. Fuck! Nej! Nej, der er det, jeg bliver drevet på. Jeg står bare helt stille. Så du kan bygge mig, en af min, mig og en eller anden. Imod hinanden lige nu. Fuck. Fuck. Nej. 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 Jeg vandt. Ha. Jeg dræbte ham. Jeg dræbte ham. Lalalalalalalal. Hvad? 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 Fuck dig nu hos mig. Fuck. Ja. Game starter om 3. Nej. Nej. Vi går på team. Sidste team der. Team 16 er på plads. Hvad? Hvad har jeg det til? Du vil bare kæmpe for mig. Ah! Jeg kan få hjælp af mig. Nej, jeg bygger kraften ind. Fuck, jeg bygger ind, mand. Tak, Alex. Hvad er Alexander? Åh, for helvede, der er bagpå. Emil er også på vores. Nej, jeg kan ikke nå at skifte på jeres team. Så dør jeg altid. Dreng. Jeg ringer for at sige nu. Hold op. Åh, oh, fuck. Han er død, oh. Han er død, han er død, så rejs. Der er en ovenpå.
selvfølgelig kommer han også, altså. Fuck, der er alle mulige. Okay, der er minigun-spammer. Jeg har fundet en. Fuck. Oh, fuck, det er lækker. Lækker, altså. Ja, jeg går ud for banen, jeg går ud for banen. Emil, nu kommer fandme ind på vores team, du gør. Det er jeg også, altså! Er du? Jeg kan ikke se det. Ja. Jamen, det er jeg. Herinde. Så prøv at komme ud. Prøv at komme ud, du skal. Okay, men jeg skal lige have fuldt liv, inden jeg kommer i fight nu. Fordi der er allerede tre hos mig. Der er en på mig. Hvad er det? Random headshot for 5. Hvorfor skal jeg gå op på alle sider? Hang hjælp! Nice, dude. Det var mig, der skal jeg klare det hele alene, og I selv går bare en anden. Det er på grund af, at du ikke går ud for den der. Du stopper det. Det kan jeg slet ikke, når nu går jeg edderom nu. Jeg er fucking ligeglad med den fight der. Wait, hvad? Selvfølgelig kan jeg ikke smadre det der. Hvad ellers skal man? Ja, jeg ved det godt. Ja. Ja. Okay, jeg kommer. Hallo, jeg vil lige se, jeg kan skade jer. Jeg kan skade dig, Abi. Jeg kan stå lige til. Jeg kan ikke skade Abi. Så kan jeg lige pludselig, at jeg kan skade dig. Ja. Jeg kan ikke skade Abi. Han er død, han er low. En shield. Shield. Ja, nu Abi. Åh! Nå, er det dig, Sunke. Ja, okay, det er dig. Hej, hej, AP. Åh, oh, det var til den mand. Altså, jeg slukkede min stream. Det var... Åh, oh, dig. Hej, hej. Hej, hej, AP. Hvad AP? Hvad skulle jeg da ikke? Der er nogen på mig. Oh. Fuck, fisk, der er bare fejl. Ja, har du set mig? Det var lort. En nok død. Nej, en nok, men jeg sagde en nok, men jeg mener ikke død. En skudt ned, næsten. Jeg rammer mig fuldstændig, jeg bliver flækket. Nej, skutter. Åh, oh, jeg manglede bare 40 at ramme ham. Jeg kommer ned til dig. Jeg kommer ind bagfra. Flækker han mig? Er det du vil? Vil du flække? Og så når jeg ikke får ham. Hvad? Ja.
en vinder. Så kommer det selvfølgelig noget frem for mig. John Wick er god armor. Fuck, jeg fik ham, men han er stadig fucking god. Kom, jeg går over og nakker med dit eyemind. Hvad er fuck? Bliver du gemt på det? Selvfølgelig er det alt, hvor man ikke kan smadre noget, så fucking så respawn. Ja, der er en på mig. Stille plads. Marker, hvad skal du? Ja, jeg er også nu, ikke? Det er Imail, det er mig. Du må ikke dø til ham. Nej. Fucking nej, shot! Jeg kommer efter dig nu, klumpe. Fuck, Okay! Ramt ham! Jeg ramte ham. Nej, han er så fucking low. Han er så fucking low. Ja, nu bliver bare gemmes. Og selvfølgelig kommer I lige nu. AP, du ved godt, jeg var lige bag dig. Ja, jeg skulle sgu da lige have noget. Jeg har lyst til at slå min stol, men det var død. Nå, kom. Fucking hjælp mig. Nå, jeg er ikke på 10 min unge. Hvor fanden er du, AP? Jeg har drej mig lidt. Drej dig. Hvad er det, man? Søs, der er 210. Okay, der er en eller anden. Nej, det går for højt. Det går. Hvor mange kan du tage et, dreng? Jeg har 13. Jeg har 22. Jeg har 22. Så hvis jeg var god lige nu, ikke? Så ville jeg... Han er hjernedød, ham her. Fuck, han er hjernedød! Ham der starter med C. Hvem fanden er det? Der er en nu. Nå, TTV. Ham her, der er gang her. Yeah, I know. Ha, Sunge! Fuck, du blev løsen, ja.
Ja. TTV! TTV! Er det samme TTV? TTV. Fuck! Jeg ved ikke, hvor han er. Det kom. Med 18 HP. Fuck, jeg er egentlig blevet god. Jeg har 16 test. Ja, jeg er fight, altså. Okay, try to aim through. Like, what? Did a ghoul at or what? Ja, men han der, hvis han bare havde fucking lige der. Nej, jeg bliver faktisk bare herinde, tror jeg. Okay, jeg skal gange, så vi prøver, hvor I to bare kommer direkte på mig. Fucking gør jeg ikke. Okay, jeg kommer og nakker dig, Emil. Jeg tror mig, det er mig, der kommer og nakker dig. Det er ikke færdigt, du er helt. Det er ikke færdigt, du er sniper, jeg er en. Nu væk. Nak mig. Ja, der kommer en lige og nakker mig, ikke? Det... Så er du deroppe igen? Så kommer en lige og rusher dig. Lad være med at rushe ham, altså. Jamen, han er god, ikke også? Han er også god. Lad lige være med at rushe, så. Emil, du døde her, for fanden er min pik. Nej. Og hvor mange kills sagde du, jeg, du skulle have, hvis du skulle? 30. 30, jeg har allerede 30 kills. I know. Jeg ved selv om det. Fuck du, Ulo. Lo, altså. Fanden er du? Hvor fucking nakker jeg. Der kommer en. Skynd dig, Ebbe. Ej, han kommer. Rush ham. Han skrider med jer. Han rammer
Jamen, jeg begyndte at være god nu, Finn. Nej, jeg kan ikke tage at komme. Fucking døren. Nå, så gik det meget god mening. Åh, Ejmejl, han skulle efter mig. Ejmejl, man kan se her. Ejmejl, han er ved at blive lidt sur. Nå, så det gør du. Ej, seriøst. Det der, det er ufortjent. Fordi så kommer der en fra siden af mig. Ja, jeg er færdig lige om lidt. Jamen, jeg skal bare have en... Jeg skal have 14 kills, og så er jeg færdig. Okay, så 9 kills, det tager ikke lang tid. Nej, det gør jeg. Fuck, du vil lige med det. Skal jeg så fucking lige spawne et helt. Hvor er jeg henne, eller? Hvor du klam. Det er kun bøsser, der bruger det. Jeg har 6 HP. Åh, hvor er det fucking ufortjent, Emil, ja.
Ja, slap nu af. Ja, for lang tid siden, ikke? Nå, men what the fuck? Det er som da han ikke havde været død, ikke også? Så jeg har fået ham med et chef. Lad mig ikke komme her. Pig. Næsten. Og så taler ej mig egentlig ikke. Fik en. Vi ses, jeg skal lukke ned. Ses i morgen. Ja, ses. Ja, det vil jeg gerne. Jeg lever. Eller vent lige, jeg skal lige have et kill mere. Vent lige, vent lige. Jeg vil lige have det sidste kill. Og jeg bliver bare gambollet her. Au! Jeg fik ham, jeg har fået ham 10 gange. Ja, lige. Ja, men jeg kan lige ud og tisse hurtigt. Vent lige. Jeg til sidst, hvis jeg ikke kommer tilbage. Okay. Jeg skulle lige have noget slik også.
Ja, men jeg mener bare land der, land der. Nej, jeg har 0. Jeg gad ikke at være i fight. Der er chokolade. Jeg vil sige pump, eller... Fuck, jeg er så langt. Jeg havde ret godt loot. Min, det er undtaget min shotgun, den er ikke god. Den er ikke god, det er min tech. Åh, oh, så godt. Kommer. Jeg er lidt langt væk. Ja, ja. Så langt væk er der. Jeg prøver at komme. Ja, der er kun én der. Eller er der to? Der kommer jeg. Ah. Og har han nogle pump eller noget? Nej, jeg vil bare lige se, om der var en kiste der. Jeg kan godt prøve. Så tager jeg bare bus på mig. Nej, jeg kan ikke finde ud af at ramme min bus. Jeg rammer aldrig min bus. Jeg går herop. Okay. Jeg går herop, og så går jeg. Så er mit loot. Hvorfor skal alle bare slukke? Services. Ugh.